I løbet af oktober, som Kåre også har vist, så går det rigtig stærkt med spredning af smitte på minkfarme, længere ned i Jylland og resten af landet, og fra mink til omgivende samfund, så vi jo også i løbet af oktober ser nogle smittetal i de kommuner, som har minkfarme, som er betydeligt større end i tilsvarende kommuner andre steder i landet. Og det, der også skal være med i betragtningen i forhold til vores overvejelser fra Sundhedsstyrelsens side, det er jo, at i løbet af september og oktober ser vi en opblussen i vores epidemi i Danmark, ikke kun relateret til mink, men også relateret til andre ting andre steder i landet. Men samlet set, så begynder vi at blive bekymret for, om vi kan bevare kontrollen for epidemien i Danmark, og vi begynder at lave en række yderligere tiltag, reduktion af forsamlingsforbud, lukning af caféer, restauranter og andre indgribende ting i samfundslivet. Så jeg tror bare, man skal have det bagtæppe med, som fører frem til vores risikovurdering af 2. november, som vi jo fuldstændig tilslutter os og drøfter sammen med Serum Instituttet. Hvor vi jo på det tidspunkt, da vi så laver den risikovurdering, der er vi nået op på ca. 200 smittede minkfarme. Vi har set en betydelig cirkulation af minkvarianter i de nordjyske kommuner. Vi har set de her mutationer, som der er redegjort for. Vi har set en ganske betydelig erhvervsrisiko for det personale, som arbejder med minkene, på trods af, at der er lavet en lang række foranstaltninger omkring brug af værnemidler med videre. Og vi kan se, at vi ikke kan begrænse den yderligere spredning til samfundet, på trods af en intensiveret indsats. Så det er det bagtæppe, både at vi ikke er lykkes med de hidtidige strategier, at det løber fra os, at vi ser en ganske betydelig smitte blandt mennesker, plus cirkulerende minkvarianter, plus at vi har en bekymring for, om det her det øger risikoen for, at vi kan bevare vores generelle kontrol med epidemien i Danmark. Og det er jo så det, der fører til, at vi konkluderer, at vi ikke kan se, at minkavl skal fortsætte i Danmark, så længe at vi har en covid-19-epidemi i Danmark, og så længe vi ikke har immunitet i den danske befolkning. Og det, vi også skriver i vores risikovurdering af 3. november, det er, at vi heller ikke kan se det fortsætte efter pelsningssæsonen, som man jo stod for over for at skulle gå ind i, hvor ideen er jo, at man bevarer nogle avlsdyr, og så starter man med en ny på en stor befolkning af mink, så man i et forår 21 vil have en stor population af mink, som vi måtte antage, at rigtig mange af dem vil være følsomme og modtagelige for smitte, samtidig med, at vi ikke har immunitet i den danske befolkning i foråret 21, selvom vi måske regner med at få noget vaccine, og vi derfor vil vurdere, at der vil være en meget stor risiko for at få tilbagesmitte ind i det her kæmpestore reservoir af mink, fordi der stadig vil være virus i omløb blandt mennesker i Danmark. Og så det er jo det, der ligesom sætter store streger under vores ret tydelige risikovurdering om, at fortsat minkavl under en igangværende covid-19-epidemi og i mangel af immunitet i den danske befolkning, det kunne vi ikke anbefale. Bekymringen for folkesundheden selvfølgelig, men i meget høj grad også en bekymring for bevarelse af epidemikontrollen i Danmark. Og vi nævner faktisk også, at hvis man ikke ligesom tager det her ind i en proportionalitetsvurdering, så ville vi være bekymret for, at det ville kunne føre til, at vi skulle tage en række yderligere restriktioner på menneskebefolkningen i Danmark for at bevare epidemikontrollen, hvis man ønskede at fortsætte minkavl i Danmark. Og så synes jeg, det hører med til, at efter risikovurderingen den 3. november, så har vi jo set fortsat minksmitte ned igennem Jylland. Vi har set fortsat smitte fra mink til mennesker nu i Vestjylland. Nu står der Midtjylland på slidet, men det er sådan set den vestlige del af Region Midtjylland. Og det er der, vi ligesom flytter vores bekymringsfokus hen nu. Så det var det, jeg vil sige. Beklager, jeg gik en lille smule over tiden.